Så kommer vi indenfor i Furulund ved Markaryd i Ljungby Kommune. Cirka 105 km fra Helsingborg og cirka 25 km uden for Markaryd by. Hyggeligt beliggende torp ude i skoven på en 5.071 kvadratmeter stor natur- og skovgrund. Og så er vi så inde i huset her, der er fra omkring 1920 bygget om og til i par omgange i årenes løb på cirka 85 kvadratmeter beboelse i alt. Og der har vi så trappen op til første sal. Den tager vi lige til sidst. Så kommer vi ind i en mellemgang, hvor der er flere gode garderober og kosteskabe og lidt mørkt. Der er tæpper på gulvene her, men der er trægulv nedenunder, som man kan pille frem, selvom de trænger til at blive slibet sikkert. Der er elinstallationer. Så kommer vi over i ene soveværelse, det første i stueetagen. Det er ikke så stort, men det er et udmærket sovekammer. Også tæt på gulvet og igen med trægulv nedenunder. Og lille garderobeskab. Gamle spejldøre. Gamle beslag. Ind til badeværelset. Det er cirka 40 år gammelt. Både vandbrønd, badeværelse og afløb. Men det er forholdsvis i orden stadigvæk. Der er, hvad der skal være. Der er håndvask, WC og en bruser. Og det er ikke fliser på væggene, det er en vinyl, der ligner fliser, så der er ikke noget med utætte fuger der. Der er ikke så godt fald i, eller der er ikke noget rigtigt fald i brusenichen. Der skal man lige tage sådan en skraber, så fungerer det godt alligevel. Afløbet må man regne med skal opdateres på et tidspunkt, men det fungerer fint, og der er ikke noget foreliggende eller noget den slags i dag. Så kommer vi videre over i køkkenet. Der er linoleum på gulvet. Tre under igen. Man kan lige ane plankerne. Det er det nok det gamle oprindelige køkken. Der er ældre elkomfur. Køleskab med en fryseboks, der ikke har det så godt. Der er lige, man skal lige have tætnet lugen der, så den holder ordentligt tæt. Eller skifte ud. Godt med skabe. Vask. Og et gammelt Norahammer nummer 27 brændkomfur. Det bliver ikke brugt i dag, men der kommer skorstensfejere og kontrollerer og ser, om det er i orden. Så skal man ellers bare lægge en ildfast plade foran her, hvis man begynder at bruge det. Men der er også en brændeovn, som vi kommer og ser med et øjeblik. Så er der spisestuen. Ganske hyggelig. Udsigt. Og det er enkeltglasruder med forsatsruder. I princippet i hele huset, der er enkelte dobbeltglasruder op på første sal. Men det her rum kunne man jo sådan set også godt bruge som et ekstra soveværelse, hvis man har brug for det. Og der kan man lige se, der er lige løftet en tæppestykke op, så man kan se trægulvet, der gemmer sig nedenunder. Hvis man vil pille det frem igen. Så kommer vi ind i stuen. Pænt stor stue. Trappanel i loftet, ældre elvarme, og som altid anbefaler jeg jo en luft-til-luft varmepumpe, især hvis man skal bruge huset meget om vinteren, eller hvis man har tænkt sig at holde huset frostfrit om vinteren med el, når man ikke er her. Så er der en tasso, åben pejs, brændeovn, der giver rigtig god varme, og der har man sat sådan en bilæggerovnsplade i støbejern, som også bidrager til at holde på varmen i skorstenen, når man har fået varmet den igennem. Så er der sådan en lille tilbygget rum her, en hyggelig kiste. Det meste inventar kan medfølge eller købes til, afhængig af hvad man ønsker og aftaler med sælgeren. Men der er pænt, godt brugbare ting, så man kan flytte ind og bruge det med det samme, hvis man vil det. Så kommer vi videre op på første sal. Der er en god bred trappe op. Man kan sætte et gelænder op, hvis man har lyst. Elinstallationerne heroppe, det er selvlavet med danske kontakter. Og det er klart, at man skal have en svensk elektriker til at trække det om, hvis man synes, men det fungerer, og alt er lavet med udenpåliggende ledninger, så det skulle ikke være noget problem. Stort trapperepot, så man sat sådan nogle ydersider af små træstammer op, som træpanel i loftet, så det skulle se lidt rustikt ud. Der er sådan nogle plader, fliselignende plader på gulvet, og det er sådan bare sådan et opbevaringsrum og værkstedsrum,
Men her kunne man jo sagtens lave sig et lille soveværelse ekstra, hvis man synes, man har brug for det. Men i dag bliver det bare brugt til opbevaring og værksted, som sagt. Her kan man se undertaget. Det ser fornuftigt ud. Det blev som sagt lagt om der for 40 år siden. Både undertag og overtag. Skorstenen. Fornuftigt. Så er der to indrettede værelser heroppe. Kommer vi til det første. Det er lidt større af dem. Træpanel på vægge, tæppe på gulv med tre under. Og der er så dobbeltglasruder i de her værelser heroppe. Kan man lige se ind i skoven på den anden side af vejen. Og der er virkelig en meget lille vej. Den er bred som en grusvej, men den er blevet asfalteret. Og der kommer en, ja, cirka 20 biler i døgnet. Så det er ikke noget, der generer betydning, men til gengæld så kan man jo komme her til hele året, da den bliver sneryttet om vinteren. Så er der det andet soveværelse på første sal. Tredje totalt. Det er lidt mindre, lidt lavere til loftet, men det er stadigvæk udmærket. Der står en dobbeltseng. Der kan man lige løfte lidt på tæppet, at der er trægulv nedenunder der. Så er der et par skunkrum, og det er ganske godt tillægsisoleret. Kan man lige se, når man åbner op her. Der er nu godt nok lidt mørkt derinde, men der er tillægsisoleret i hvert fald. Så der er tre gode soveværelser, og der er mulighed for op til to mere, hvis man har brug for pladsen. Det var det hele. Man ser også det udvendige klip, og klippet nede fra Østjørsøen, badepladsen der, cirka 4 km herfra.